Goddag. Nu kommer der lige sådan en kort forklaring om, hvordan power-akkorder virker på en guitar. Normalt, når man for eksempel spiller jazz, så spiller man nogle meget komplicerede akkorder, hvor der er mange forskellige toner i, som trapper. Problemet er bare, når man spiller rockmusik, så har man som regel forvrænger på, og så lyder sådan nogle akkorder helt forfærdeligt. Og det er fordi, der er så mange forskellige toner. Så i rockmusik, der har man fundet ud af, at noget, der hedder power-akkorder, det virker. De ser sådan her ud. De er nemmere at flytte rundt, og så er de rimelig simple at tage. For eksempel, se. Sætter en finger for eksempel der, og så altid en to bånd over på strengen nedenunder. De er nemmere at flytte rundt hurtigt, som... Godt, det skulle være til at klare. Man sætter altid en finger på bånd. Pegefingeren, det er den, der bestemmer, hvad akkorden kommer til at hedde. Kommer det lidt. Og så altid to bånd over, strengen nedenunder. Jeg forklarer det her meget grundigt, fordi når du så lige om lidt spørger, hvorfor et eller andet, så svarer jeg ikke, fordi det her det er en video. Og så kan jeg ikke svare dig. Godt. Når man så skal finde ud af, hvad akkorderne hedder, så har vi den lille smarte tegning. Og jeg ryster lidt, så jeg lige med begge hænder her. Du kan lige pause videoen, og så kigge på det. Hvis du for eksempel ved en sang, den skal køre i G, D, E, C. Det kunne den godt finde på at gøre rock. Så kan du se, at vi har et G der. Så har vi D og et E. Og så kunne vi tage det C herover, eller man kan hoppe tilbage på det C der. Det er nok en god idé at hoppe tilbage på det C her, for så er det let at komme tilbage til G, hvis det kører for ring. Eller frøvel, hvis det kører i ring for evigt. Okay, så G, D, E, C. Og så tilbage på G. For evigt. Så noget, der hedder dur-mol akkorder, som Christian sikkert har fortalt om. Når man spiller power akkorder, så er det ligegyldigt. Så det er pisse lækkert. Godt så. Så G, som lå på tredje bånd, på den tykkeste streng, så sætter vi vores pegefinger på G'et. Jeg håber, du kan se det her. Og så går vi to bånd op, en nedenunder, og så har vi en G power akkord. Man må kun spille de to strenge, eller tre, som du måske kunne huske fra den første tegning. Det er de ene strenge, man må høre, når man spiller, som du har kørt i nederste. Okay, så G lå der, og hvis du kigger tilbage på tegningen, så lå D der, og E, og C. Så er vi tilbage på G. Okay. Det er bare meget smart. Så nu er det sådan set bare gået i gang. Hvis du har spørgsmål, så se lige videoen igen, inden du går i total panik. Det skulle være ret simpelt. Så god fornøjelse.